Så er der en anden måde, man kan rulle en forhøjning på, og det er med sådan et specielt bræt her, hvor du har nogle udskårne eller udstansede riller, som man bruger. Og det er mere velegnet til de tynde blade, hvor man bruger små eller tynde vejere. Til for eksempel bladet til en liljekonval, der kan man ikke bruge det her, fordi den der bliver ikke tyk nok til tyk vejre, der skal bruges til et stort tyk blad. Men jeg vælger lige hernede i den ende her. Jeg igen dutter lige her. Trykker. Giver lidt maizena. Og så ruller jeg først den ene vej, og så stille og roligt. Nu arbejder jeg mig på kryds og tværs her. Og I kan se, nu er det faktisk ret fint tyndt, for man kan skimte igennem, hvad farvebrættet har. Så løfter jeg op her, og så kan I se, der er en rigtig, rigtig fin, tynd ridge her. Og der kan man jo så bruge sine udstikkere til blade og kronblade og hvad det ellers er. Og så sørge for, at den tykke ende her, det er til at sætte vejerne i. Lige en klat lim på. Ikke hvide, hvis det er sukker. Lim, hvis det er koldt porcelæn. Og så ellers trykke ind i, når man har udstanset.